Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne støvle fra Kangaroos. Her er vi fat i en super smart støvle, lavet den her flotte metallic farve. Materialet er lavet lidt ligesom vinterjakkerne er. Her er der så bare en tekstmembran inde bagved, så den er vandtæt. Ekstra beskyttelse her omkring foden, hvor den bliver mest slidt. Og så er der gummisåler hele vejen under, som har en god profil under, som står ordentligt fast. Den er jo samtidig blød og fleksibel for barnet herpå. God fast hælekap. Støvlen rummer godt i bredden her og op ad benet. Hvis man har en pige, der har en lidt smallere ben, så kan man jo bare bruge snøren og stramme den til. Ellers er det bare en støvle, man trækker på. Indvendig er den foret hele vejen ned, så man kan holde varmen. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.